i Nej, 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 et sjov for sjov med tre skuespillere. Og nu over til aftens hovedemne, nemlig uddelingen af Sonningprisen 1980, der som bekendt i år er gået til Ben Fabricius Bjerre, for at have forklaret Niels Viggo Bentzons musik. Til Niels Viggo Bentzon. Vi har den anledning inviteret nogle af dommerne her i studiet, og jeg har her på min venstre hånd LO's formand Thomas Nielsen. Og Thomas Nielsen siger sådan en gang, er det ikke sandt, at hvorfor? Jeg kan da sige så meget, at det er sandt, at jeg hedder Thomas Nielsen. Og det skyldes en gang for mange år siden, da mine forældre indgik et forlig med en præst, i øvrigt fra Dansk Præsteforbund. Og på det tidspunkt blev de enige om at oprette en fond. En døbefond. Ja. Thomas Nielsen, nu er det ikke en døbefond, men en sonningprisfond, vi skal høre om her. Og kan de fortælle os kort, hvorledes mødet i dag er forløbet? Jeg kan da sige så meget, at jeg sad på mit kontor i formiddags, og så ringede telefonen, og jeg tog den og sagde, som jeg altid siger, LO. Og det viste sig, at jeg blev kaldt til møde i forligsinstitutionen i eftermiddags kl. 14.30. Og da jeg ankom til det møde, fik jeg at vide, at man på mødet om formiddagen mellem Socialdemokratiet og Dansk Alfonseriarbejderforbund havde besluttet sig til at udnævne Kjeld og The Donkeys. Men det skete ikke, Thomas Nielsen. Hvad så? I midlertid foreslog jeg et nyt mailingsmøde mellem LO og arbejdsmarkedets parter. Og på det møde besluttede vi os til at udnævne fabriksarbejdernes kandidat, Bent Fabricius Bjerre. Tak, Thomas Nielsen. Tak, fordi de kom. Tak til Thomas Nielsen. Den anden af dommerne, vi har til at udtale sig her i aften, er TV's redaktør af Kirkeligt Forum, Kan Teol Jørgen Thorgård. Og Kan Teol Jørgen... Ja, undskyld, jeg afbryder. Kan Teol Jørgen Thorgård, nu sidder de som dommer i komiteen, men har det egentlig noget med deres daglige arbejde at gøre? Ikke en skidse. Jeg synes nu imidlertid at lægevalg, at det er temmelig vigtigt, at en person, som jeg sidder i den komité, fordi der sidder jo i forvejen en ukristelig masse mennesker, som med djævelens vold og magt, den onde satan selv, vil gennemtrumfe for deres idéer til dette menighedsråd, eller slutter til denne pris, ja, med hjertet er fuldt af. Og det synes jeg, og herren for så vidt også, er formasteligt, fordi det er talentløse mennesker, der sidder i den komité, og det er talentløse mennesker, de vælger. Jeg mener, hvem har nogensinde hørt om denne Bent Fabricius Nielsen? Oh, ja. Bent Fabricius Bjerre. Ja, ja, langt højere Bjerre. Og man talte også om, at man skulle udvælge ham, eller de der Bjørn, og aldeles ikke okay. Og jeg synes ikke om det, fordi man burde kunne ansøge om prisen. Efter parolen, ansøg, og du skal vinde. Jamen, det har jeg hørt før. Fordi så ville nemlig det blandede kor mellem... Og lige et øjeblik, skal lige have vand ud af det andet dør også. Og det, ja, de griner, men der er vand nok til flere vandfald derinde, der kan jeg godt love dem. Så ville, hvis man gjorde sådan, ikke, så ville nemlig det blandede kor mellem KFUM og KFUK, det hedder KFUMK, de ville kunne vinde, og de synger ukristeligt dejligt. Jamen, herre Jemini, det er som manna fra himlen. Du gode Gud, hvor herre bevarer. Tak til Jørgen Thorgård. Tak. Tak, fordi de kom. Den sidste af dommerne, vi har til at udtale sig her i aften, har vi måttet bestikke. Vi har måttet bestikke ham med 30 marcipanbrød. Godt gættet. Det er landsretssagfører og folketingsmedlem, i hvert fald indtil videre, Mogens Glistrup. Og Mogens Glistrup, vi har jo hørt så meget om dem. Jamen altså, de kan ikke bevise noget.
Glistrup, vi vil gerne stille dem et spørgsmål. Jamen altså, jeg synes, det er uforskammet, de kommer her, hvis det er et spørgsmål, inden vi har fået afklaret til store spørgsmål. Ja, ja. Hvor ender alle milliarderne hen? Danske skatteborgere betaler, jeg ved ikke, hvor mange penge til Anker Jørgensens økonomiske afgrund, som vi alle sammen går af bange for, og som også kommer, hvis vi ikke stemmer på Fremskridtspartiet alle sammen. Puh, hvad er her varmt. Skal jeg tage deres temperatur? Jamen, det kan de da ikke, den står i min kones navn. Tak til Mogens Glistrup. Tak til Mogens Glistrup. Direkte fra premieren på Da Jazzen kom til byen, på Betty Nansen Teatret her i København, Preben Christensen, Anders Birkow og Thomas Eje. Velkommen. Nå. Hvordan gik det? Godt. Får I gode anmeldelser? Det ved vi da ikke endnu. Det ved man jo godt. Nej, man ved det. Gør man. Nej, det ved man aldrig. Hvordan er det optræde som linje 3 med andres tekster i øvrigt? Det er jo ikke som linje 3, vi optræder her. Nej. Altså, det er jo netop... Jo, her med ikke på teateret. Nej, når vi optræder som linje 3, så er det med... vores egne tekster, og det er jo hele forskellen. Er det sværere at optræde på teateret? Nej, det er en anden sammenhæng. Vi er jo uddannede skuespillere alle tre, og altså, her har vi nogle bestemte roller, som er skrevet. Og i linje 3, der arbejder vi på et musikalsk plan, først og fremmest, og så derfra opstår de her jokes og gags. Men det er først og fremmest, som linje 3, I er kendt. Ikke? Jo, det må jo nok siges at være rigtigt, men altså, vi var jo i gang. Vi har været i gang som skuespillere, i hvert fald Preben og jeg, længe før. Ja. Thomas er lidt yngre. Benjamin. Hvordan er det at blive kendt så hurtigt? Jeg har jo kendt jer mange år der i Aarhus, og der var der mange i Aarhus, der kendte jer, men... Ja, derfor værtshusene, ja. Der kan jeg jo øve en sjov historie, men den skal vi ikke have. men hvordan er det at blive kendt så hurtigt? Det var en meget mærkelig fornemmelse. Hvad er det? Ja, hvis du nu forestiller dig... Jeg sad nede i Haderslev og så det her, vi lige havde set. Ja. Og hvis du forestiller dig, skulle jeg rejse med tog hjem til Aarhus fra Haderslev næste morgen. Hvis du forestiller dig Thomas Nielsen, der har en meget travl dag og står op om morgenen, og lige når at få hældt en kop kaffe ned og kommer ud i bussen, har meget travlt på arbejde, og så er han opdager, at han har glemt at tage tøj på. Sådan havde jeg det. Du frøs ikke? Jo. Men kan skuespillerne ikke komme til at stå lidt i skyggen af linje 3? Jo, altså, det er jo klart, at i det øjeblik, at man er i gang med et skuespillerjob, så er det jo klart, at man bliver nævnt i forbindelse med, at man er kendt som linje 3. Men heldigvis så ser anmelderne da også, at vi fungerer som skuespillere, også individuelt. Nu er vi tilfældigvis sammen i, da Jazzen kom til byen. Og det er altså, som Thomas sagde, tre forskellige roller, men tre gymnasiaster. Vi synger lidt sammen, men vi synger også med en masse andre. Vi har orkester på, og ja, og der bliver der også gjort lidt nar af folk undervejs i det her stykke, som Ernst Bruun Olsen har skrevet. Og det passer jeg godt. Ja, der bliver jo lidt nær Socialdemokratiet, men vi vil nok ikke kun nøjes med Socialdemokratiet. Et tilbagevendende spørgsmål, det er, hvordan startede det? Jeg synes, jeg har lidt af svaret her. Skal vi prøve at se det? Okay. Who's that coming down to meet me Who's that, you know who I mean? Sweetest who you've ever seen. I could tell her miles away from here. Yes, sir, that's my baby. No, sir, I don't mean maybe. Yes, sir, that's my baby now. Sweet cookie, yes, sir, we've decided. No, ma'am, we won't hide it. Yes, ma'am, you're invited now. Yes,
Ja. Ja. Som man jo tydeligt kan se, har vi fornyet os meget siden da. Det hedder Barbershop Harald. Ja. Jeg har set to af dem før. Hvornår var det? Det var i 77. Og det der, det var på Jakobs Barbecue i København. Det var sådan en, jeg tror det var filmet indslag. Det var lavet sådan en sommerudsendelse, hvor de var kommet ind. Og der var vi jo sådan helt, nej, vi skal i fjernsynet, det er helt fantastisk, ikke? Ja, vi er der stadigvæk. Åh, ja. Thomas, som vi var inde for lidt før, du er jo kommet lidt senere ind i billedet. Men du var jo aktiv ret tidlig. Som 12-årig, der optrådte du faktisk i et tv-program. Uge 69, børne- og ungdomsafdelingen. Her skal vi lige se en kort smagsprøve. Det glæder jeg mig til. Thomas, hvilke numre spiller I? Skriver I dem selv, eller tager I nogen fra kendte grupper? Ja, vi tager nogen fra kendte grupper nogle gange. Eller rettere sagt, det gjorde vi. Da vi begyndte, der tog vi sådan fra Cream og Jimi Hendrix og Rolling Stones og Kings. Det nummer, vi skal høre i eftermiddag, hvem har lavet det? Det har vi selv skrevet. Eller lavet. Dengang var du ikke så pæn, Thomas, som du er nu. Nå, ja. Jamen, jeg tænker på i tøjet. Altså, I er jo så nydelige. Er man nødt til at være pæn i tøjet, når man er linje 3? Nej, de er der kun for at blære os i aften. Altså, vi har... Det er ikke sådan noget med, at I er holdningsløse, altså? Jo. Altså, er der nogen, der siger, vi er det? Nej, men altså, der var ligesom noget råt i det der, ikke? Det er der vel ikke mere nu? Er der ikke det? Er der? Nå, det synes du ikke. Synes du? Rot. Ja. Ja. Det synes jeg. Det er jo så skægt, ikke? Fordi det er da rigtig nok, folk siger, at vi er holdningsløse. Men vi synes, det er skægt at lave sjov. Og hvis man kan få folk til at grine lidt en gang imellem, så har man opnået en hel masse. Og vi har opdaget, at som regel, når vi optræder sammen, så... lykkes det også folk at få os til at grine, og det er helt skægt, altså. Hvor længe var linje 3? Er det noget, der er ved at være slut, eller kan I fortsætte med det i lang tid frem? Det var... Ej, det var evigt. Ej, Gud, I bliver så trætte af det, inden I får ind. Så nu var det meget magtpålæggende for jer, at I synes ikke, I skulle optræde. I skulle bare ind og snakke her i hyggehjørnet her. Men jeg synes nu alligevel, I skulle tage og give et nummer. Har I et sådan lige, I kan, et helt nyt et? Nej, vi har gået og leget sådan lidt med tanken om, når der sker et eller andet morsomt, især i Danmarks Radio, altså et eller andet pudsigt. Det gjorde så, der i lørdags. Ja, det ved Gud. Ja, det var ret sjovt. Og det var sjovt. Kan du ikke lege Mylius? Kan du? Du må kunne. Så skal ved I hvad, så synes jeg, I skulle gå hen på scenen der, hvor Shibidu har optrådt tidligere i aften. Ja, tag den der af. Ja. Okay. Så går vi herover. Ja. Nu er jeg altså Jørgen Mylius. Ja, og vi smasker lige ud i den første melodi. Det er en melodi, vi alle sammen rigtig kan sove med på. Det er nemlig med gruppen Brix. Det var dem, som var underholdt på Storebæltsfærgen hele sidste sommer, sådan frem og tilbage. Der bliver de nu kaldt Skibsbrix, eller Brix over Troubled Waters. Den vittighed var ligesom Henrik H. Lund, den var heller ikke til at få til at gå hjem. Nå, men altså her kommer Jens, ikke for mange Brix. Og de to herrer med bøgerne, der står herovre, de er som en fra Dansk Sprognævn. Bare rolig.
Når man skal vinde et Grand Prix, kan vi jo selv tænke os til, hvad skal rime på det? Så skal man have et navn som Brix. Fix. X. Nix. Tommy Tvebak, han havde fødselsdag, men det kunne ingen tage sig af. Du, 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 du. Hip hurra, det er min fødselsdag, det er i dag, vi skal have. Hold op, det er mig, der vandt. Nå. Vi to, vi to, vi D.O. Nej, gider I nu lige. Vi to, vi to, vi D.O. Det kan I sgu sagtens sige. Når jeg åbner munden, ja, hvad står? Slår jeg knud på tungen. Oh, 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 oh. Jeg bliver vidiot. Vidiot? Nej, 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 det er der ikke. Vito, Vito, oh Vito, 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 jeg får det aldrig lært. Vito, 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 fremme vores skidesvært. Tag nu bare mylde, hvad han har sagt af gylde. Oh, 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 oh. Jeg er Vito, man. Der var den. Var den rigtig nu? Yeah. Ja. Hip hurra!